Nils vi går i gang nu med nedrykningsspillet og hvad er det for noget vi skal i gang med her? Jamen det er jo sådan på dem, siden, en lidt ubekendt størrelse. Vi spiller mod hinanden alle sammen, men man har to udekampe, man har to hjemmekampe og det er afgjort på forhånd hvem der, er, der skal møde hvem og vi skal til Silkeborg og vi skal til Ajax. hvor vi har så Skanderborg hjemme og IH EH holdet hjemme. Vi har slået alle modstandere en enkelt gang. Vi har også tabt til dem alle sammen en enkelt gang. Så jeg ser det egentlig som, at forholdsvis åben. Omvendt så tror jeg også på, at hvis vi kan ramme det niveau, som jeg ved vi kan, og som jeg synes har været i stigende formko her i foråret, så tror jeg også på, at vi kan sikre os en sæson mere. Og nu har vi Skanderborg på søndag. Hvad bliver det for en størrelse? Vi vandt på hjemmebane, vi tabte på udebane. Hvor står vi hen i forhold til dem? Jamen, det er jo svært at sige. Jeg synes, jeg synes, der er faktisk mange ting, der har ændret sig på vores hold siden sidst. Og selvom vi vandt forholdsvis sikkert sidst og førte stort ved pausen, så tør jeg ikke til noget for givet. Jeg synes, at Skanderborg er den her enhed, hvor at spillerne er rigtig gode til at gøre hinanden god. Og hvis man ikke er skarp på den eller skarpt på sine ting, så, så straffer de det promte. Så vi skal ud og levere på øverste hylde, og gerne ud og løbe lidt med dem. Og så skal vi stå imod, når de kommer med deres 7 mod 6 for det, det er de gode til.